I dag handler det om en meget skør mand. Han kan godt lide at lave lyde, som vi kan høre, og han kan godt lide at larme, så jeg vil gerne beskæftige ham lidt, fordi han går lidt amok. Så er der igen! Du skal lige, hvad kan du godt lide at lege med det? Ja, hvad kan du godt lide at lege med? Okay, kom. Nej, det studiet er kritisk. Han er fuld af okay, her er den. Tak. Vi ses i næste uge.